skal finde Danmarks bedste elektriker 2020, Emil Eikenrød! Det har været en helt vild oplevelse at prøve. Det har været sjovt, det har været hårdt. Det har været lærerigt, virkelig lærerigt. Det er nok det, jeg vil tage med hjem. Det at være rollemodel for elfaget her, som erhvervslærling, det er jeg meget glad for. Jeg synes, det er sjovt at forhåbentlig kan påvirke andre unge mennesker til at vælge erhvervsvejen, specielt elektrikervejen, fordi den er jeg rigtig glad for. Altså, vi har fulgt om både til regionsmesterskaberne og til skolemesterskaberne inden da, så vi har været med hele vejen. Det bliver promoveret jo fremover, det er der ingen tvivl om. Vi prøvede det for 4 år siden, og nu prøver vi det igen. Så det er vi super glade og stolte for.